Vi vil rejse os og sammen høre evangelieteksten fra Lukas evangeliet kapitel 12. Og det er fra vers 13 til 21 i Jesu navn. En i skaren sagde til Jesus: "Mester, sig til min bror, at han skal skifte arven med mig." Men han svarede: "Menneske, hvem har sat mig til at dømme eller skifte mellem jer?" Og han sagde til dem: "Se jer for at være på vagt over for al griskhed, for et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det ejer, selvom det har overflod." Og han fortalte dem en lignelse. Der var en rig mand, hvis mark havde givet godt. Han tænkte ved sig selv: "Hvad skal jeg gøre, for jeg har ikke plads til min høst?" Så sagde han: "Sådan vil jeg gøre. Jeg river mine lader ned og bygger nogen, som er større. Der vil jeg samle alt mit korn og alt mit gods. Og jeg vil sige til mig selv: så, nu, min ven, du har meget gods liggende nok til mange år. Slå dig til ro, spis, drik og vær glad." Men Gud sagde til ham: "Din tåbe, i nat kræves dit liv af dig. Hvem skal så have alt det, du har samlet? Sådan går det den, der samler sig af skatte, men ikke er rig hos Gud." Amen. Vi vil bede. Jesus, nu beder dig om, at du ved din ånd vil åbne dit ord for os. Du kender os hver især. Du ved, hvad vi hver især har brug for at høre fra dig i dag. Og jeg beder om, at du vil møde os med dig selv, med dit evige ord. Amen. Den tekst, vi er samlet om i dag, der læser vi i starten af kapitel 12 i Lukas evangeliet, at folk havde samlet sig i tusindtal. Så når Jesus står og siger det, han siger her, så står der rigtig mange mennesker. Folk havde samlet sig i tusindtal. Der var en kæmpe skare. Det Jesus så siger, der hvor han har samlet folk i tusindtal, der sætter han livet i, hvad skal man sige, et større perspektiv. Han siger faktisk: "I skal ikke frygte, at der er nogen, der kan slå jer ihjel. Der er en, I skal frygte. Det er ham, der kan mere end at slå ihjel. Det er Gud. For efter døden, så er der noget andet. I skal ikke frygte for dem, som kan tage livet. Det handler om dit forhold til Gud," siger Jesus. Efter det, vi har hørt her, så fortsætter Jesus med sin prædiken med at sige noget om bekymringer. Om skatten i himlen, om at være overvågen og være på vagt. Så det er rammen i det, vi er sammen om her. Det er egentlig sjovt med Lukas. Han sætter meget fokus på rigdom. Hvis man læser evangelierne igennem, så har Lukas mange flere af de her steder, hvor Jesus underviser om farerne ved rigdom, hvor der er mennesker, der kommer til Jesus i en eller anden sammenhæng. Og det fortsætter faktisk ind i Apostlenes Gerninger, hvor han også lægger meget vægt på de ting. Jesus vil have, at du skal have et sundt forhold til penge. Det er noget, det Lukas har lagt mærke til. Der er et sundt forhold til penge, og der er et usundt forhold til penge.
Bibelen siger ikke, at penge er noget skidt, eller at det er dårligt at have det godt. Det er Guds velsignelse. Men det skal bruges rigtigt. Hvis vi igen lige vender tilbage til Lukas og hvad han har lagt mærke til, så starter det faktisk allerede i Lukas evangeliet kapitel, helt i starten i Lukas evangeliet. Faktisk før Jesu fødsel med Zakarias' lovsang, hvor han siger, rige har du sendt tomhænden bort. Eller der slår han tonen an. Der er noget, der er vigtigere end rigdom. Jesus underviser i rigdom i Lukas 6 og her i Lukas 12, hvor vi har læst om. Senere fortæller Jesus lignelsen om den utro godsforvalter, som brugte penge til at få gode venner bagefter. Han fortæller om den rige mand og Lazarus, den lignelse, som Jesus fortæller der. Lukas beretter om den rige unge mand, der kommer til Jesus og spørger, hvad han skal gøre for at arve evigt liv, og Jesus siger, sælg alt det, du har, giv det til de fattige, og så går han bort. Og så Zakæus lidt senere, kort før, at Jesus går ind i Jerusalem. Zakæus, den rige overtolder. Så fortsætter det faktisk ind i apostlenes gerninger om beretningen med Ananias og Safira, som havde solgt en mark og ville give pengene til Guds rige. De gav ikke dem alle sammen, for de var bundet af dem, og det kostede dem faktisk livet. Penge og rigdom, det er ikke forkert i sig selv. Det er Guds gaver. Dem har vi fået forvaltet. Den rigdom, vi har som danskere, den har vi fået forvaltet. Og det, du ejer, at du forvalter af. Det giver en masse muligheder, og det giver en masse farer, og det er nogle af de farer, som Jesus han lægger vægt på og underviser os om i dag. En mand kom til Jesus og ville ham til at hjælpe med at skifte arv. Vi står i den der situation, folk står i tusindtal, og så står der en mand i skaren og siger, rabbiner, mester, skriftlærte, du kan hjælpe mig med det problem, jeg har. Det var faktisk ikke helt ualmindeligt. Det var faktisk helt almindeligt, at man brugte rabbinerne til hjælp i den sammenhæng. Det var jo dem, der var kloge på skriften. Og Mosebøgerne havde faktisk nogle regler for, hvordan man skulle dele arven. Den ældste søn skulle have dobbelt så meget som de andre, fordi han skulle underholde moren og ugifte søstre. Så det var ikke ualmindeligt, at man kom til rabbinerne, til de skriftlærte, når der skulle skiftes arv. Jesus han vil ikke hjælpe ham med det. Jesus han vil i stedet for fokusere på, den arv, du nu har fået eller får, den har en fare. Han bruger situationen og det, at der er så mange mennesker til at tage fat på farerne ved at være rig. For hvad er det manden, han oplever? Han oplever, jeg har arvet en masse penge. Nu bliver jeg lykkelig. Så arven ligger der og siger til ham, kom og tag mig. Når du tager mig, så bliver du lykkelig. Det er det, manden oplever. Og så er det Jesus, han bruger den situation til noget andet. Der står en bøn i Ordsprogens bog, kapitel 30. Giv mig hverken armod eller rigdom, men giv mig det at spise, der tilkommer mig, for at jeg ikke skal blive så mæt, at jeg fornægter dig og siger, hvem er Herren? Og at jeg ikke skal forarme, så bliver en tyv og krænker min Guds navn. Giv mig hverken for meget eller for lidt. Lad være med at give mig så meget rigdom, at jeg glemmer dig. Og samtidig så har Jesus lært os at bede, giv os i dag vores daglige brød.
Den mand, der kommer til Jesus, han siger, hjælp mig med at få mine penge. For med de penge bliver jeg lykkelig. Og så siger Jesus til ham, menneske. Det er ligesom om, han tiltaler ham på en måde, hvor han siger, nu skal du altså høre godt efter her. Menneske. For at svare på det, for at undervise om det, så er det Jesus, han fortæller lignelsen om den rige mand. Han var egentlig fornuftig også. Han smagte brød godt. Den havde brød så godt, at han ikke havde plads i sine lader. Han var fornuftig. Han havde nok nu, så ville han stå af ræset. Så ville han slå sig til ro. Så ville han nyde sit otium. Og efter jødisk tradition, så var det jo godt. Gud havde jo velsignet ham, ellers havde han ikke fået det, han havde. Det, han havde fået, det havde han fået under Guds rundhåndede gavmildhed. Så det var jo godt. Det hele ser med andre ord rigtig godt ud. Men så prøv at lægge mærke til nogle detaljer om den her rige mand. Han har ikke noget navn. Der var en rig mand, hvis mark havde båret godt. Vigger, du husker Jesu fortælling om den rige mand og Lazarus, lidt senere i Lukas evangeliet, hvor den rige mand heller ikke har noget navn, men det har den fattige mand, Lazarus. Og dengang, der var det altså vigtigt at have et navn. For havde man ikke et navn, så var man blandt dem, ingen vidste, hvem var. Det var vigtigt, man vidste, hvem man var. Den rige mand, Jesus fortæller en lignelse om, han har ikke noget navn. Så begynder han at diskutere med sig selv. Og Jesus pensler det jo virkelig ud, synes jeg, at han sådan diskuterer med sig selv. Han siger til sig selv, hvad skal jeg gøre? Jo, det vil jeg gøre. Der er ikke andre, han vender det med. Han diskuterer med sig selv. Der er faktisk ikke andet end ham selv, han tager i betragtning. Jeg vil rive mine lader ned. Så vil jeg sige til mig selv, du har meget gods liggende. Slå dig til ro. Det er ham selv, der er i fokus. Spis, drik og vær glad. Det er det, han siger. Se, jeg har rigdom, jeg har masser af ting. Jeg kan nyde det selv. Nyde det selv. Det var faktisk også anderledes, end det er i kulturen i Mellemøsten. Og måske også mere dengang. Der festede man, hvis man var sammen med andre. Man festede aldrig selv. Fest, det var noget, man holdt sammen med andre. For det var, når man var sammen med andre, at det gav værdi. Du får tre snapshot af det i Lukas 15, med lignelserne om kvinden, der har mistet en mønt, det tabte får og den fortabte søn. Alle tre steder, der siger de, når det tabte er blevet fundet, inviterer naboer og venner og alle mulige andre ind. Kom, jeg se, jeg har fundet det, jeg havde tabt, det, jeg havde mistet, det har jeg fået tilbage. Kom, lad os feste. Det er fordi, det gør man sammen med andre. Men den rige mand her, han gør det selv. For det er mig, det handler om. I virkeligheden, så siger han til sig selv, som stod det også i den gamle oversættelse, min sjæl. Min sjæl. Nu er det oversat med mig selv i vers 19. Min sjæl slår dig til ro,
Spis, drik og vær glad. Du og jeg, vi forvalter den rigdom, vi har. Så må jeg stoppe op og spørge mig selv, hvor tit jeg i virkeligheden siger præcis det samme som mand i linsen. Nu har jeg nogle ting. Lad mig nyde dem. Mine muligheder. Det er mit. Hvem er vigtigst der? Mig selv. Er det sådan, jeg skal forvalte Guds gaver? Nej. Guds gaver forvaltes ret, når jeg forvalter de ting, Gud har betroet mig. Til hans ære og til glæde for andre. Ikke for mig selv. Og det er faktisk uanset, hvilke form for gave det handler om. Så sker der en total ændring i beretningen her. Fordi Gud sætter dagsordenen i den her mands liv. Når døden kommer og sætter dagsordenen, så sker der andre ting. Så bliver alt andet aflyst. Du ved det selv, hvis der er nogen i din familie, nogle nære venner eller andre, der oplever dødsfald, så er det det, der betyder noget. Så ændres dagsordenen. Og når Gud stopper livet, så sætter Gud dagsordenen. Så er det ikke længere dig, der sætter dagsordenen. Så er det ikke længere mig, der sætter dagsordenen. Så er det Gud. Den dag, der står du alene. Den dag, Gud sætter dagsordenen og siger, nu er livet slut. Så går du og jeg alene igennem døden. I vers 20, der siger Gud til ham, din tåbe, i nat kræves dit liv af dig. Der står faktisk, i nat kræves din sjæl af dig. Den, som manden selv havde sagt til sig selv, min sjæl slår dig nu til ro. Der siger Gud, din sjæl kræves af dig. Manden havde tænkt hele, i hele den her beretning, i hele den her overvejelse, hvad han skulle gøre med sin rigdom, nu vil jeg virkelig have noget ud af livet. Men kan man få noget ud af livet? Ud af livet? Nej. Nøgen kom du ind i verden. Eller som vi læste fra prædikernes bog før, nøgen kom han ud af mors liv. Nøgen går han bort, som han kom. Og han får intet ud af sit slid, som han kan det med sig. Kan du tage noget med dig ud af livet? Hvad er det, der betyder noget den dag, du skal dø? Er det det, du ejer? Er det det, du har tjent? Er det det, du har sparet op? Rigdom, ære. Nej, det eneste, der betyder noget den dag, det er, hvad der betyder noget på den anden side. På den anden side af døden, det er det eneste, der betyder noget den dag. Det er derfor, Jesus siger, et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det ejer, selvom det har overflod. Hvad er det så et liv? Hvad afhænger livs, menneskets liv så er? Det underlige er, at vi bliver bildt ind igen og igen, at livet afhænger af, hvad vi har.
Og livet vil være meget nemmere, hvis vi har, hvad vi har brug for, og helst lidt mere. Det er det, vi bliver bildet ind. Men et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det har, og hvad det ejer. Gud sætter nemlig nogle gange dagsordenen, og så tager han liv. Og det er det, vi møder her i lignelsen. Og det er det, Gud vil, at du og jeg skal stoppes for i dag. At et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det ejer. Men det har noget at gøre med den dag, hvor Gud sætter dagsordenen. Det skal du og jeg være klar til, at Gud gør. Derfor spørger Jesus dig og mig i dag, er du klar til, at døden sætter dagsordenen? Det var den rige mand i lignelsen ikke klar til. Er du klar? Er du klar til, at Gud tager dit liv? Jesus siger til den rige mand, eller siger om den rige mand, siger til ham i lignelsen, der siger Gud til ham, din tåbe, i nat kræves dit liv af dig. Hvem skal så have alt det, du har samlet? Sådan går det den, der samler sig af skatte, men ikke er rig hos Gud. Rig hos Gud, det var manden i lignelsen ikke. Han var ikke rig hos Gud. Han havde sit rigdom et andet sted. Jesus siger, at du skal være rig hos Gud i stedet for. Din rigdom skal være hos ham. Jeg skal bare lige gøre opmærksom på den formulering, Paulus brugte i 1. Timotheus brev, kapitel 6, vi læste før. Strid den gode, strid troens gode strid. Grib det evige liv, som du bliver kaldet til. Paulus bruger ord som at stride og gribe. Det er i en forstand ikke noget, som bare kommer. Du får det evige liv som en gratis gave. Men kæmper du ikke troens gode strid, så mister du det igen. Og griber du ikke det evige liv, så mister du det igen. Rig hos Gud. I virkeligheden så står der rig i Gud. Rig i Gud. Og derfor så skal vi nu se sammen på det, der gør dig rig i Gud. Rig i en anden. Hvordan kan jeg være rig i en anden? Det kan du, hvis du er rig i kraft af en anden. Jeg skal minde om nogle ord fra Efeserbrevet kapitel 1, som jeg vil læse fra vers 3. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. I sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig selv ved Jesus Kristus, til lov og pris for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. I ham har vi forløsning ved hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. I Kristus. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al den himmelske verdens åndelige velsignelse. I ham er vi udvalgt til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt. I ham. I ham har vi forløsning ved hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Det er i ham. Når du er der,
så er du rig i kraft af ham. Så er du rig i Gud. Så vil jeg godt tage dig med ud til et sted, hvor Jesus i døden satte dagsordenen. En anden dagsorden. Uden for Jerusalems bymur, der var der rejst tre kors. Der hang en mand på hvert kors. På det midterste kors hang Jesus. De var alle tre dødsdømte. De havde alle tre båret tværbjælken ud til stedet uden for Jerusalems bymur, var blevet fastgjort til tværbjælken, hejst op, så det dannede et kors, og så havde fået fastgjort fødderne der. Jesus hang i midten. Det var lidt før middag. Det var allerede varmt, tørt. Jesus, der hang i midten, var den, der var værst tilredt. Han havde fået pisk, tornekronen presset ned over hovedet. Så den ene af de to, der hænger på den ene side af Jesus, begynder at spotte Jesus og siger, at du ikke er Kristus. Frels dig selv og os. Han har sikkert sagt mere. Han har foragtet Jesus, der hang ved siden af ham på korset. Den anden mand på den anden side af korset siger til ham, spotter han ikke du, eller frygter end ikke du Gud, selvom vi er i samme situation her. Og så siger han noget til Jesus. Jesus, husk mig, når du kommer i dit rige. Han hang der på korset. Begge hænder var fastgjort til tværbjælken. Fødderne var naglet fast. Han kunne ikke lave noget om. Han kunne ikke engang knæle for Jesus. Han kunne måske ikke engang dreje hovedet. Ved du, hvad der blev sagt den dag? Ved du, hvad der skete den dag? Han blev rig i Gud. For Jesus sagde til ham, i dag skal du være med mig i paradis. Jeg vil gerne vise dig et par andre eksempler i Bibelen på mennesker, der er rige i Gud. Paulus. Kender måske Paulus beretningen om ham? Han var farisæer. Han var veluddannet. Han manglede sikkert heller ikke noget. Han var helt rigtig. Så var han med til at forfølge de kristne. Han fik dem fængslet. Han overværede den første martyr, Stefanus. Da Stefanus blev stenet til døde. Så sker der det, at Paulus han møder Jesus. Han bliver stoppet vej ind i Damaskus, hvor han skulle ind og fange kristne. Sætte dem i fængsel. Så møder Jesus ham. Paulus tjente Jesus i mange år. Han forkyndte evangeliet mange steder. Grunden af mange menigheder var en stor forkynder. Vi har mange af hans breve i Bibelen. En stor mand i Guds rige. Så gav Gud ham en torn i kødet, noget der gjorde ondt, rigtig ondt. Så bad Paulus Gud om at tage det væk. Han kæmpede med Gud om det. Det ville Gud ikke. Husker du, hvad Gud sagde til Paulus? Min nåde er der nok. For i magtesløshed udfolder min kraft sig helt. Det er at være rig i Gud, der hvor Guds nåde er nok.
Ser det rigt ud for andre? Nej, gør det nok ikke. Men rigdommen er et andet sted. I Gud. Min nåde er der nok. Peter. Husker du Peter? En af Jesu disciple. Ham, der ligesom stod i spidsen for discipleflokken. Kort før Jesus blev taget til fange for at blive korsfæstet, så siger Peter, om så alle de andre svigter dig, så gør jeg det ikke. Jeg går i døden for dig, Jesus. Så blev Jesus fanget. Peter fulgt efter. De kom ind i gården der, og en af dem, der sad omkring ilden, som de havde sat sig ved, sagde til Peter, du var der også sammen med Jesus. Ej, det var ikke sandt. Det var sandt, du var en af dem. Nej, siger han. Jamen, din dialekt røber dig jo. Du er derfra, jeg har set dig sammen med ham i haven. Så bander han og sværger på, at han ikke tror på Jesus. Ikke kender ham. Jesus mødte Peter ved Genesarets sø. Nogle dage efter opstandelsen. Tog Peter til side. Så siger han til ham, Simon, Johannes' søn, elsker du mig? Elsker du mig mere, end de andre gør? Han kalder ham ikke Peter. Han kalder ham Simon, Johannes' søn. Tilbage til start. Alt det, Peter havde fået bygget op, det var væk. Simon, Johannes' søn, elsker du mig? Ved du, hvad der skete der? Peter måtte begynde forfra med Jesus. Han blev rig i Gud. For Jesus blev hans frelser igen. Jesus blev alt for Peter. Der blev Peter rig i Gud. Når du er rig i Gud, så har du et andet fokus. Jesus er det vigtigste for dig. Der er ikke andre, der er vigtigere. Han er simpelthen livet for dig. Og så sker der det, at de andre bliver vigtigere end dig selv. Det bliver ikke sådan som den rige mand i linsen. Nu vil jeg gå hen og bygge mine lader større, fordi mit korn skal gemmes til mig, så jeg kan spise og drikke. For at være rig hos Gud. Det betyder, at du har rigeligt at dele med andre. Paulus siger det sådan, Gud magter at give jer alt noget i rigt mål, så I altid, i alle måder, har nok af alt, og endda overflod til at gøre godt. For dig selv, så er der en ting, der er vigtigt. Det er at være Jesus. Nu kommer den vigtigste del af prædikenen i dag. Det er de næste 2 minutter, hvor vi vil være stille og høre den prædiken, som Helligånden har at sige til dig i dag.
bede sammen, før vi beder kirkebønnen. Før vi beder kirkebønnen, så skal jeg sige, at Jørgen og Gudrun, der er Jørgen, ser ud til at være på det yderste. Så ham vil jeg bede særligt for. Vi vil bede sammen. Trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nåde hjælp hos alle dem, der lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign at bevare din hellige almindelige kirke også i den. Velsign at bevare dine hellige sakramenter. Lad dit ord have frit løb i blandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Vi beder dig i dag særligt for alle de kristne ud over jorden, der bliver forfulgt, fordi de tror på dig og bekender dit navn. Vi beder dig for vores venskabsmenigheder i Bansko i Bulgarien og Konso i Etiopien. Vi beder dig for Samuel og Kashin i Peru. Vi beder dig for dit ejendomsfolk i Israel. Vi beder om, at de må se dig. Vi beder dig for Jerusalems fred. Vi beder dig for alle i menigheden, der er syge eller har det svært. Og der beder dig særligt for Jørgen og Gudrun, hvor det forlyder, at Jørgen er ved at være på det yderste. Vil du være nær hos ham? Vil du stå ham bi og gå med ham gennem døden? Jeg beder dig for alle dem i menigheden, som også har det syge, er syge og har det svært på den ene eller den anden måde. Du kender dem. Vi beder dig for vores bibelskoler, LMH, Børkop og Discipleskolen ved Genesrets Sø. Jeg beder dig for de kristne friskoler. Endelig beder vi dig for hinanden, både os, der er til stede i dag, og de, der lytter til optagelsen af gudstjenesten. Hold din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp Folketinget og regeringen til at styre vores land efter din gode vilje. Velsign og bevare dronning Margrethe og hendes familie. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse og efter et kristligt liv den evige salighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.